Uanset om ens barn har særlige behov eller ej, har man ret til at gøre sit bedste for det. Derfor er det vigtigt at tale sammen for at opbygge det bedste samarbejde i klassen og uden for skolen. Så hvad betyder det at have et barn i en klasse, hvor der går børn med særlige behov? Jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, det er rart, at min dreng han kan gå i klasse med nogen, som ikke er som ham selv, men som stadigvæk er en del af fællesskabet, og som skal være en del af fællesskabet. Hvad betyder det for ham, tror du? Jeg tror heller ikke, han tænker særlig meget over det. Jeg tror, det kommer til at betyde at gå i skole. Han er jo lige startet. Hvad tror du, det betyder? Det betyder, at han får ind fra barnsben af, at der skal være plads til alle sammen. Og at kræver det en ekstra indsats, så er det det, man leverer, fordi der skal være plads til alle sammen. Og det prøver vi også at opdrage vores børn til, at selvfølgelig er det sådan, det er. Der skal være plads til alle sammen. Hvad vil du råde forældre til, når de skal tage imod et barn med særlige behov? Jeg vil råde til, at man lytter på børnet. Jeg synes meget sjældent, at jeg har oplevet børn, som ikke selv formår at på en eller anden måde at vise, hvad det er, der er behov for. Hvis det er nogle introverte børn, som har svært ved det, så vær tæt på dem. Mød dem med en ro. Nogle børn, der har et lidt større temperament, der er det også at komme hen til dem og hjælpe dem lige til at få en ro. Vi bliver nødt til at være åbne, forældre imellem, forældregrupper. Lærerne bliver nødt til at tage hånd om det i forhold til at tale med børnene om det. Og fordi inklusion jo ikke bare er en pædagogisk proces. Det er altså også det, der foregår hjemme i private hjem, hvor de får deres børn hjem, der fortæller, at sådan og sådan har hun gjort i dag, eller han har gjort sådan og sådan. Og så er der nogle forældre, der ender med at sidde og ikke forstå, hvad det her handler om, og tænker, at det er bare dårlig opdragelse, eller det er også fordi. Og så bakker de jo virkeligheden børnene op i, at det er også super irriterende og smadret forkert. Hvor, når vi taler om det, og kommer ord på det, og i talesætter, hvad er det for nogle udfordringer, hvad er det for nogle konflikter, så kan man også få fortalt om det, der ligger bagved. Jamen, der er faktisk en grund til, at hun reagerer sådan. Og hvis du nu vælger at gøre anderledes i den og den situation, så undgår du det og det. Når forældre tør tale åbent om behov og udfordringer, giver det lærerne mulighed for at arbejde med forskellighed og omvendt. Jamen, når jeg hiver børn ind i fællesskabet, børn, der er ude i periferien, så er jeg faktisk ikke bange for at være ærlig omkring, at det her barn har det svært. Ikke uden at snakke med barnet om det først, men jeg inddrager klassen i det, at det er et fælles ansvar, at alle har det godt. Og det er ikke altid nemt, for der er virkelig nogle udfordringer en gang imellem, som kammerat man bliver udsat for, fordi man måske bliver kaldt nogle grimme ting af en klassekammerat, og skal man blive ved med at finde sig i det. Men jeg forsøger at give dem en forståelse af hinanden, og det nogle gange er noget. Man kan blive udsat for noget af en elev, som man bliver udsat for, fordi eleven ikke kan gøre for det. Den forklaring tør jeg godt at tage, og den synes jeg er rigtig, rigtig vigtig. Og det er ikke, så kan man godt sige, det er at udstille de her børn, der har det svært. Jeg synes, det er at udstille dem og lade være med at forklare det. Fordi det giver en forståelse af, at det her barn har, eller den her kammerat har det svært. Og det skal vi alle sammen hjælpe med, at det går. Jeg synes, det er rigtig godt, at man prøver at sætte sammen også for, at man lærer, hvad skal man sige, normale børn, at der også findes børn med andre behov, eller findes børn fra andre steder. Det er rigtig godt, og langt hovedparten af mit oplevelse fungerer også rigtig godt. Det eneste, jeg bliver bekymret, det er, hvis der ikke er hvad skal man sige, uddannelse og ressourcer med. At man tvinger lærerne ind i en situation, hvor de måske ikke enten har kræfter nok til at fokusere på dem, der har brug for det, eller de er nødt til at fokusere al deres tid på dem, der har brug for det. Der er en række forskellige forslag, som ligger mange forskellige steder, som handler om forældresamarbejde. Man kan lave, hvis det er særligt drengegruppen, der har problematikker, kan man lave møder i drengegruppen eller tilsvarende i pigegruppen. Og man kan arbejde med forskellige fællesskabsskabende aktiviteter. Og så handler det rigtig meget om forældrenes indstilling i forhold til det her fællesskab. Altså, kan man for eksempel forlange sit barn, at det skal lege med nogen, det ikke bryder sig om? Der er mange holdninger i den debat, der kan være helt legitime, men man må kunne diskutere det i forældregruppen. Og det betyder uendelig meget at blive inviteret med. Invitationen, den varmer virkelig, så man skal ikke give op. Og de børn,
som har en mere urolig adfærd, de nyder det, men man kan så også tænke ind i de arrangementer, man laver, at der er noget, hvor man måske kan komme ud og få noget bevægelse, hvis man ved, der er nogen, der trives bedst i det.